Jeg er blevet bedt om at snakke om asyl og asylpolitik. Og eftersom vi jo ikke skal stemme om asylpolitik, så kan jeg jo bare sætte mig ned og tie stille. Så inden jeg går i gang med det, så har jeg lige to meget korte kommentarer til det, I allerede har hørt. Fordi jeg tænker, at nu er jeg jo folkets røst i, det ved I jo godt, ikke? Vi er 13 danskere, og det er os, der skal være jeres stemme dernede. Så jeg tænker, at det er måske meget rart, at jeg hører, hvordan sådan noget foregår. Når nu at der kommer et nyt forslag fra EU-kommissionen, så bliver det sådan, at hvis vi siger ja den 3. december, så har Folketinget 3 måneder til at sige, om de ønsker, at vi skal gå med i det her. Det er fra kommissionen fremsat et forslag. Hvis Folketinget siger ja på det tidspunkt, så kan vi ikke træde ud igen senere. Så er vi altså bundet af det. Okay, de første 3 måneder fra kommissionen har fremsat et forslag, opdager vi det ikke i parlamentet. Fordi vi er lidt langsomme, så tingene tager sin tid. Men sådan cirka et halvt års tid efter, så opdager I det. Og så kan I tro, det går stærkt. Det er jo sådan, at vi i parlamentet ikke har lov til at stille lovforslag. Det er ikke en ret, vi har. Det er noget, som kommissionen foretager. Det betyder, at hver gang kommissionen kommer med et nyt lovforslag, så kommer vi alle sammen spændende. Vi er 751. Alle sammen spændende med hver vores lille ting, vi godt vil have ind i det her lovforslag. For eksempel så vil jeg rigtig gerne tit have noget med om social dumping. Altså sådan noget. Kampen mod social dumping. Jeg har en kollega, der rigtig gerne vil have noget med om skattely. Og så har jeg også en kollega, som gerne vil have noget med om et eller andet andet. Og et eller andet andet. Og et eller andet andet. Så det vil sige, at kommissionen har sendt deres forslag til parlamentet. Og til vi er færdige med at behandle det i første omgang, så har vi lagt en 20, 25 eller 30, eller hvor meget vi nu kan finde på, ekstra ting ind i det her lovforslag. Det er jo ting, vi lægger til, efter at Danmark har sagt ja til at skulle være med i lovforslaget. Og det er bare for at sige, at vi ved faktisk ikke, hvordan sådan et lovforslag ender med at se ud, før vi er færdige med at forhandle om det. Fordi vi i parlamentet især rigtig godt kan putte flere ting ind i et lovforslag. Det er særlig slemt for tiden, fordi kommissionen har sådan en idé om, at de ikke vil regulere så meget. Så derfor så, kan man se lovforslag, der handler om hvidvaskning af penge, komme til at handle om snart sagt hvad som helst, der har noget med økonomi, eller lugter lidt, måske lidt om penge, til også lige at kunne være dækket af det. Det kan selvfølgelig en gang imellem være meget rart, men en gang imellem kan det også gøre det lidt svært at forudse, hvor et lovforslag faktisk hænder hen. Noget andet, der kan være svært at forudse, det er spørgsmålet om familieret. Vi stemmer rigtig tit i parlamentet om, hvad vi mener om fri abort. Vi stemmer rigtig tit om, hvad vi mener om retten til fri abort. Det er ikke fordi, vi har ret til at bestemme over det, men vi stemmer tit om, hvad vi mener om ting. Og en af de ting, vi stemmer om tit, det er det her med retten til fri abort. Der er ikke nogen, der kan forudse udfaldet på sådan en afstemning. Det afhænger lidt tilfældigt af, hvor mange der lige er fra en gruppe, der måske er sygemeldt eller ikke lige er til stede ved den afstemning. Om parlamentet den ene dag går ind for retten til fri abort, og den anden dag ikke går ind for retten til fri abort. Hvis vi nogensinde kommer til at overlade til det parlament og skulle sidde og bestemme over, om kvinder skal have ret til selv at bestemme over deres krop, så har vi altså ingen idé om, hvordan det ender. Det må bare sige. Jeg ønsker ikke at have den magt. Vil I ikke godt være søde ikke at sende ned til os i parlamentet? Jeg kan ikke svare på mine kollegaers handlinger. Godt. Så noget, vi andre heller ikke skal bestemme, men vi rigtig gerne vil bestemme. Altså, I skal ikke tage fejl. I EU-parlamentet vil vi helst bestemme over det hele. Hvis vi kunne få lov, så ville vi godt bestemme lidt mere over alting. Asylpolitik er selvfølgelig højt på dagsordenen. Se, nu skal vi jo ikke stemme om asylpolitikken. Det skal vi kun en lille smule på en måde alligevel. Det er sådan, at man i den her tilvalgsordning har sagt, at Danmark skal ikke deltage i asyl- og integrationspolitikken, medmindre at EU-partierne, altså de 5 aftalepartier, bliver enige om, at vi alligevel skal gøre det. Så vi skal ikke med i asylpolitikken, altså medmindre at de EU-begejstrede partier på Christiansborg finder ud af, at det skal vi alligevel. Fordi så kan vi bare hoppe med senere hen, hvis vi har lyst til det. Og så var det, at Lars Løkke, han var en klog mand. Han kunne godt se, at han var lidt presset på den her afstemning, så derfor stillede han sig på talerstolen på Christiansborg og sagde, jeg lover personligt, at hvis asylpolitikken skal med, så skal vi holde en folkeafstemning. Det er Lars Løkkes personlige løfte. Vil I købe en brugt bil af Lars Løkke? Nej. Er I sikre på, at Lars Løkke holder sådan et løfte? Manden, som købte underbukser for sit partis regning, og derefter påstod, at man kunne købe et par sko for 2.000 kroner, og hvad han ellers har sagt af interessante ting. Ingen gang hans egen EU-ordfører tror på ham. Morten Løkkegaard, Venstres EU-ordfører, gik dagen efter ud i Politikken og sagde, altså Lars Løkke havde sagt, at det her løfte, det gælder, indtil solen brænder ud. Dagen efter siger Morten Løkkegaard,
Ja, så det løfte, det gælder vel sådan cirka så længe, at Lars Løkke, han er formand for Venstre. Solen brænder ud, Lars Løkke holder op med at være formand for Venstre. Puh, jeg ved snart ikke, hvad der kommer til at ske først. I hvert fald, så er det et politisk løfte, der ikke er skrevet ind i det politiske forlig, som ikke er skrevet ind i lovteksten, som med andre ord alene er Lars Løkkes personlige garanti. Han har fået opbakning fra Mette Frederiksen bagefter, fordi hun synes ligesom, at det var vigtigt at sige det her. Så nu er det så også Mette Frederiksens løfte. Okay, hvis man spørger det radikale Venstre, eller hvis man spørger SF, som jo også er en del af de her aftalepartier, så har de sagt, nej, venner. Asylpolitik, det har vi ret til at overføre til EU, uden at spørge befolkningen. Den slags pjat, det gider vi ikke at løbe, bare en rundt med. Okay, så vi skal altså på en måde stemme om det, på en måde skal vi ikke stemme om det. Vi skal måske nok i hvert fald lige tage højde for det, når vi stemmer. Men hvad er det så, det indeholder? Jamen altså, EU's asylpolitik handler om nær sagt det hele. Noget af det, vi har diskuteret mest for tiden, det er det her spørgsmål om, hvad skal vi gøre med de flygtninge, der kommer til EU? Hvis man kigger til Grækenland, så er der ikke nogen tvivl om, at lige nu står vi i en desperat situation. Grækenland får flere flygtninge ind hver dag, end de kan håndtere. At deres system er simpelthen brudt sammen. Deres system er også brudt sammen, fordi som Christian sagde, man har jo hævet alle penge ud af dem og tvunget dem til at skære helt vildt ned. I hvert fald så kombinationen af at skære så meget ned på de offentlige udgifter og få flere tusind flygtninge hver dag, har simpelthen betydet, at de ikke kan følge med. De vil faktisk gerne, men de kan ikke. Så selvfølgelig er vi nødt til at lave en europæisk løsning, hvor vi fordeler nogle af de her flygtninge. Altså, de kan ikke alle sammen blive i Grækenland. I EU, der tror man ikke så meget på det der med at forhandle og blive gode venner og blive enige om tingene, så derfor besluttede man, at det nemmeste ville være at lave en tvangsomfordeling. Så man har på ministerrådsniveau vedtaget en tvangsfordeling af de her flygtninge imellem EU's lande. Det har man gjort, selvom der var fire lande, som stemte nej. Fire lande, hvis parlamenter sagde, vi vil ikke være med til at lave en flygtningefordeling. Vi vil ikke være med. Jeg kan godt sige, personligt synes jeg, det er temmelig usympatisk af et europæisk land at sige, at man ikke vil tage ansvar. Men okay, vi bliver nødt til at tage udgangspunkt i, at det er deres befolkninger, og det er det, deres nationale parlamenter siger. De vil ikke være med. Alligevel vedtog man med flertal i ministerrådet at gennemtvinge den her flygtningefordeling. Og nu står vi jo så med spørgsmålet, hvordan kommer de flygtninge til at blive taget imod i de her lande, som har sagt, vi vil ikke have jer? Tror I, de kommer til at blive taget særligt godt imod? Nej. Jeg er i hvert fald lidt bekymret for deres forhold. Jeg er også lidt bekymret for, hvordan den yderste højrefløj kommer til at vokse i de lande. Prøv at overveje en gave til den aller yderste højrefløj. Nu kommer EU og tvinger dem til at tage imod flygtningen. Altså, det kan næsten ikke undgå at gå galt i de lande. Løsningen skulle jo have været, at man havde sagt, vi er nødt til at lave en aftale, hvor vi forhandler os frem til noget, som alle kan leve med. Man kunne være gået i Europarådet, som er større end EU. Man kunne have forhandlet med de lande, som ønskede at tage ansvar til at starte med, og så kunne man langsomt have udvidet det til andre lande. I stedet for at lave sådan nogle forhandlingsløsninger, så valgte man altså at gennemtvinge det, og det kan næsten kun gå galt. Hvis Danmark alligevel synes, det her lyder som en god idé, hvis Danmark godt kunne tænke sig at tage imod nogle flere flygtninge, så er vi faktisk blevet inviteret til at være med. Kommissionen har sagt, I er meget velkommen. I behøver ikke at afskaffe retsforbeholdet, hvis I har lyst til at tage ansvar, hvis I har lyst til at sørge for at hjælpe nogle flygtninge, så kan vi godt finde ud af det, selvom I bevarer magten over retspolitikken. Det vil altså sige, hvis man er sådan nogen, der ønsker, at vi skal tage et større ansvar, så er der ikke nogen grund til at afskaffe retsforbeholdet, så er det sådan set bare et spørgsmål om at vælge nogle politikere til Folketinget, som vil tage det ansvar. Ret simpelt faktisk. Det burde være ret simpelt. Hvad gør man ellers? Jamen ellers så er asylpolitikken mest af alt præget af, at man prøver at holde dem væk. Det er grænsekontrol, det er langt hen ad vejen, vi skubber bådene ud igen, vi forsøger at undgå at se de flygtninge, der prøver at komme ind, og så er det, at man indgår aftaler med lidt suspekte lande, kan man sige. Lige nu arbejder man fx på at lave en aftale med Tyrkiet, om at Tyrkiet skal tage alle de her flygtninge tilbage igen. Det er altså ikke folk, der flygter så meget fra Tyrkiet, det er mere folk, der flygter gennem Tyrkiet. Men EU's ledere synes, det kunne være rigtig smart, hvis de nu bare blev i Tyrkiet, fordi så behøver vi ikke at se på dem. Altså, det er helt koldt og kynisk det her, ikke? Det er beregning, så behøver vi ikke at se på dem. Man nævner ikke med et ord, hvordan Tyrkiet dagligt for tiden trumler kurderne fuldstændig hæmningsløst. Man nævner ikke med et ord, hvordan de krænker menneskerettighederne, hvordan de bogstaveligt talt trumler kurderens hjem ned, hvordan de på alle mulige måder laver overgreb. Det totalt ignorerer man.
I stedet for siger man til Tyrkiet, vi vil gerne give jer penge, vi vil gerne give jer alle mulige fordelagtige muligheder i forhold til EU, hvis bare I vil tage flygtninge. Og det kendetegner faktisk hele EU's politik i forhold til flygtninge og asylpolitik. Fordi det var også det, vi gjorde med Gaddafi. Kan I huske ham? Hyggelig fætter, ikke? Indtil 2 måneder før han faldt, der var man faktisk i gang med at forhandle en ny aftale, hvor man ville give ham penge, og man ville give ham våben, hvis bare han sørgede for, at vi ikke skulle se på flygtningene. Det er EU's politik. Bare for at sige, der er ikke et gran af solidaritet i den måde, man laver asyl- og flygtningepolitik på i EU. Der er kun det modsatte. Hvis vi gerne vil lave et solidarisk projekt, så har vi faktisk mulighederne for det. Men det kræver ikke, at vi afskaffer retsforbeholdet. Det kræver derimod, at vi fastholder magten over vores retspolitik og fastholder muligheden for at lave internationalt samarbejde. Det allersidste, jeg vil nævne, det er 2 direktiver. Jeg er nødt til at læse op. Jeg hader de her direktivnavne. Den ene hedder koncernarbejderdirektivet, og det andet hedder sæsonarbejderdirektivet. Det er 2 direktiver, der ligger inde under integrationspakken, som vi som udgangspunkt ikke skal være med til. Det er også 2 direktiver, som kommer til at betyde rigtig meget mere social dumping, hvis de bliver indført i Danmark på et tidspunkt. Det er ikke bare noget, jeg siger, det er sådan noget, hele LO siger. De her direktiver kommer til at betyde, at man kan hente folk ind fra tredjelande, altså uden for EU, med henblik på at underbetale i store træk. Med henblik på at kunne flytte dem rundt i EU fuldstændig uhæmmet, uden problemer, til en så lav løn, som det overhovedet er muligt. Det vil så sige, at der ligger faktisk også direktiver i det her, som man vil kunne bruge til at øge den social dumping. Det er klart, de kommer ikke med lige nu, fordi lige nu er de undtaget. Men er vi sikre på, at de der partier, vi er sikre på, at Lars Løkke, han til evig tid vil stå fast på vores ret til ikke at blive udsat for mere social dumping? Eller er vi måske en lille smule usikre på, om han virkelig er frontkæmperen imod social dumping? Bare for at sige, det her, det er altså sidste chance, venner. Det sidste chance, hvis vi ikke skal med i det her, så er man nødt til at stemme nej den 3. december. Ellers overlader man det til sådan nogen, som Lars Løkke afgør det. Jeg tror, jeg vil lade det være ved det, for nu I ser også en lille smule træt ud, så måske så er det godt, hvis det ikke bare er os, der snakker hernede. I hvert fald glæder jeg mig til jeres spørgsmål.